Jamen så vil jeg sige, hvis ikke man har en tur, så har man i hvert fald en stor post som leder. Fordi at så må det er jo stadigvæk lederen, der har ansvar for, at det bliver implementeret. Jamen, altså det bedste råd, det er jo helt klart, at man får lavet det, lige så vel som man har en gruppe for en sikkerhedsgruppe, at man også har en lille samarbejdsgruppe, der hedder ledelsen og, den er ICDP'er. At man udnævner en, der simpelthen er særlig med. Ja, eller en repræsentant. Ja. Hvis nu man ikke har en tur, så skulle det måske være det, man sagde, at man havde 2 repræsentanter fra sin personalegruppe, som indgik med ledelsen til at sige, hvordan er det, vi implementerer det her. Det kunne man gøre. Ja. Det tror jeg faktisk ville være en god løsning. Ja. Man ligesom havde nogen til at tage. For jeg sagde det bare det der, lederen, der hele tiden skal putte energi i, og så skyder det bare ud. Ja. Jamen, og man kan også risikere som leder, at man er på et helt andet plan. Ja. Og det duer jo heller ikke.